Hej med jer, og velkommen til Søndagscafé med Annie og mig. Vi sad lige og snakkede om, vi vil synge en Benny Andersen i dag. Ja. Se hvilken morgenstund. Ja. Og så begyndte du at fortælle noget. Ja. Kan du huske, hvad det var? Nej. Så nu skal vi bruge Ejgil. Det er tid til en ledetråd. Nu sagde jeg, har faktisk spillet guitar engang. Nå ja, ja, det ved jeg da godt. Så ved jeg det ja, godt. Okay. Ja, okay. Jamen, jeg har da fået undervisning i guitarspil. Jeg gik der til guitarspil i årevis og spillede på mit arbejde og sådan noget. Ja, da jeg arbejdede ude på MSM ude i Ringkøbing, så spillede jeg da altid til vores onsdagscafé og sammen med min kollega Tage Holm. Så spillede vi til de der onsdags formiddag, vi havde. Nå, hvor dejligt. Men så fik jeg noget med håndleden, når jeg er opereret fra, hvad det hedder, karpaltunnelsyndrom, eller sådan noget, i dækker håndleden. Det lyder svært. Ja, det har man været meget klog for at have. Ja, ja. Ja, det tror jeg. Og så kunne jeg jo ikke spille i lang tid, og nu står den bare op på værelset, pakket ind i sin pose. Ved du, jeg lurer mig, om ikke, når jeg tager afsted, så går du lige op og finder en guitar. Skal du lige se, om du kan huske det stadigvæk? Ja, det kan godt være. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige pludselig... Altså, det er de underligste ting, jeg kommer i tanke om. Ja. Du sagde også på et tidspunkt, at så alle de sange, man kommer i tanke om, man godt kan lide, det er Kim Larsen. Og der er jo bare så mange forskellige sange. Ja. Men jeg tror, det er en erhvervsskade, når man har arbejdet meget med... Altså, inden for udviklingshemmet. Så er Kim Larsen... Altså, han er virkelig kæmpe samler. Ja, han er et hit. Ja. Ja, det er han. Og det er han jo bredt, men det er ligesom om, at uanset hvad alder man har, hvis man bor på institution eller sådan, så er det så er Kim Larsen virkelig. Ja, og det kan godt være der, fordi det kan jeg godt huske. Det er også derfor, at jeg kan akkorderne til mange af de der Kim Larsen sange. Ja. Fordi dem har vi da spillet meget. De var jo på ønskelisten hele tiden. Ja, det var det nemlig. Og det var hverken Tage eller jeg var jo helt vildt gode til at spille. Vi spillede bare. Ja. Det vi kunne. Det er nemlig det, der er fedt. Ja. Og det er også det, jeg tænker, at det nogle gange kan sådan i den her verden, hvor, hvor der er sådan noget perfekthedskultur, og man skal helst være på den rigtige måde og gøre det rigtigt. At jeg synes, det er bare en gave at arbejde med nogen, der stikker i alle retninger. Ja. Fordi så byder man bare ind, og så ser man, og hvis det går, så er det da fint, og hvis det ikke går nu, så... Nå, så er det ikke noget, det. Pilt med det. Jeg har jo bildt mine elever ind, jeg kunne parkour, ved du hvad det er? Parkour, det er det der med at kravle rundt på mure også. Jeg har undervist kortvejs i parkour. Okay. Ja, fordi det handlede bare om at tro nok på det. Og råbe parkour, når man havde kravlet over et bord. Eller et eller andet. Vi skal synge en Benny Andersen sang. Ja. Og ham har jeg faktisk mødt. Benny Andersen. Jeg har kun mødt ham på afstand. Nå. Jamen, jeg siger det for at imponere dig lidt. Ja, men jeg er også imponeret, for det ville jeg også gerne have gjort. Jeg havde inviteret ham, da jeg gik på lærerseminaret, så var vi nogle stykker, der havde inviteret ham til at komme. Ja. Og han kørte jo ikke selv bil. Nå. Så jeg har været i Lemvig og hentet ham og siddet lige ved siden af. Hej, hold da op. Driving Mr. Andersen. Ja. Ja. Okay, kørte han ikke bil? Nej. Nå, men det gjorde han så ikke. Men han kunne så meget andet. Ja, det kunne han altså. Ja. Så pyt. Det var godt for mig, at han ikke gjorde det. Er kaffen klar?
Jeg har sådan indtryk af, at kaffen er altid klar herhjemme med jer. Jamen det er den stort set også. Ja, er den ikke det? Jo, det er den. Og Ejkel han sagde det, for han har skænket kaffe til mig en gang før. Ja. Så vidt jeg husker, så bruger du ikke noget i kaffen. Der er god service på. Ja. jeg ved ikke, hvor han ved det fra. Sådan noget ville jeg aldrig. Det var jo fordi, at da vi mødtes i Ringkøbing, der skulle I lige have et møde først. Og så kom han lige og sagde, fordi jeg skulle jo endelig have det godt. Så han sørgede lige for, at jeg havde noget kaffe, inden jeg skulle Okay, ja. Jeg blev kaldt kaffe i skolen. Okay. Og det er jo ikke, fordi jeg drak kaffe, men det er en forkortelse. Sådan der, når man skal finde på navn til folk. Ja. Lone, Bone, Kaffe, Kone. Okay. Det var bare for langt at sige. Så havde jeg kaffe. Kan du huske, om du blev kaldt for noget, eller har du altid bare noget andet? Ja, det tror jeg ikke. Du har snakbasse. Nej. Nej, heller ikke. Min far, han kaldte mig Nan. Ja. Nan eller Nanne. Ja. Nanne, det var mest, hvis det var sådan, det var noget, jeg skulle. Nanne, det var sådan. Det er godt nok, at man kender grædbøjen inden. Ja. Man kan godt høre så Nanne. Ved man godt, man lige. Nanne, det er lidt mere hårdt som Nanne. Ved du hvad, Nanne? Ja. Nu hører du efter. Ja. Nanne, gå så i vask i hænder. Ja. Nanne. Nej, hvad var det nu det andet der? Nanne. Nanne. Ja. Nanne. Skulle vi ikke have en kop kaffe? Jo, det var det. Rigtig god søndag og god kaffedrikning derude. Vi ses. Ja.